Hvor er du henne lige nu? Yes. Vi er... Ja, der hvor der er lavet vand. Jeg er på stranden. Nede ved havnen. Tæt på havnen. Lige ved volleyballnettet. Lige ved 4. maj i vandet. Lige ude for iskiosk. Til højre. Venstre. Der er 2 sten ved siden af hinanden, og jeg sidder på den ene. Nu kan du fortælle præcist, hvor du er, hvis du får brug for hjælp ved vandet. Sig nummeret på det grønne redningsnummerskilt, når du ringer 112, så kan hjælpen hurtigt nå frem.